Denne video kommer så til at handle udelukkende om Exico, et small cap instrument, og det vi ser på her er daily med lukkekursen fredag den 11. juli på 7,80 kr. Vi kan se en ordentlig gruppe trapped traders i området 8,30 kr. Til 9 kr. Penge. Vi kigger helt til venstre, det vil sige 140 dage tilbage i tiden, og kan se, at vi er kommet ned under det område. Så er vi her gået om på weekly-chartet, hvor vi har en bund ned omkring de 7,35 kr. Det er ligeledes 140 candle. Og inden vi så kaster os over, hvad der rent faktisk pt. Foregår i dette instrument, så har vi her monthly, det er 87 måneder. Vi kan kigge til venstre og se, der har vi været helt op i 45 kr. Så har vi været nede, det er den første lange røde pil, omkring de 6 kr. Der var Danske Bank Mæler ganske aktiv. Det var den sidste handelsdag inden julen i det år. Kursen den blev hamret ned op fra en 7 kroners penge, og klokken 3:45 blev der så gennemført en stor handel på et par 100.000 styk, som jeg kan huske galt, så er det vist nok 175.000 styk. Danske Bank Mæler solgte, og Danske Bank Mæler købte. Ud af det blå var der lige pludselig en køber til denne store mængde, og hen over dagen så havde Danske Bank Mæleren lige travlt med at markere kursen ned. Der blev det, man kalder et handelsstop. Jeg lå med et købsbud, fik ikke en aktie. Det var faktisk umuligt for andre mennesker at få købt i det område. Så går der så nogle måneder, og så kommer vi sandelig ned og laver os en lower low, en ny bund på 5,25 kr. Og gæt, hvem der var rigtig hammeraktiv lige der omkring. Men lad os kaste os over, hvad der er foregået i dette instrument de senere par uger, og hvorfor det pt. Er en no-go. Der skal nok handles en små 150.000 styks, inden dette instrument bliver interessant. Vi har her den 27.6. bemærkt de 101.732 styks i udbud til 8,40 kr. Det her det er middagsaktionen. Den 30.6. der er vi så gået til lukkeaktionen, 70.501 styks i udbud til 8,30 kr. Og her den 2.7. også lukkeaktionen. Vi kan samtidig se, hvordan der fra Danske Bank Mæler er blevet solgt godt ud. Vi har udbud 92.193 styks til 8,20 kr. Og her har vi så fredag den 4.7. kl. 13.29.57. Det er lige inden middagsaktionen. Vi kan se, hvordan der er blevet købt igennem SNB og solgt igennem Nordea. Så lader vi lige videoen køre lidt. Så kan vi se, der dukker 35.000 styks op i middagsaktionen. Det vil sige, de skjulte mængder blev synlige på det her niveau. 8,15 kr. Her er vi så sprunget frem til lukkeaktionen kl. 16.56.38. Jeg har pauset videoen, set ud på denne her vis. Vi kan se, der er 28.000 til salg. Forklaringen er jo, at der egentlig ikke er blevet handlet synderligt meget, siden vi havde vores middagsaktion, og middagsaktionen blev der som end heller ikke handlet i. Stort set gik handlen i stå resten af dagen. Der er blevet købt 7.000 styks i alt fra Jyske Bank, som altså har været køber. Det var så Danske Bank Mæler, der var på sælgersiden. Og de 28.000 er jo så Danske Bank Mælers post. Og her har vi så den 8.7. Klokken den er 13.30. Jeg har pauset videoen, og det er fordi I lige skal lægge mærke til, hvad der sker her. 8.15. 25.000 styks til salg. Og så gør jeg det, at jeg sætter videoen i gang. Så kan vi så se her, der dukkede 205.000 styks op til salg. Det var så åbenbart ikke meningen, at de skulle vises, for lynhurtigt blev de fjernet igen, således at vi kom tilbage på, at der ligger 25.000 styks i udbud. Og her den 10.7. kan vi så se i middagsaktionen, at der ligger 175.000 styks. 15.000 synligt, og resten er skjult.
Og det bringer os så frem her til fredag den 11. i 7. Klokken den er 16.55. Vi kan se, at man er gået ned i pris. Der ligger nu 51.374 styks til salg på kurs 7,80 kr. At det er igennem Danske Bank Mailer, der bliver solgt ud, jamen, altså det der hersker der jo ingen tvivl om, det har I jo set tidligere, og her kan vi jo så også se, at der hvor der er blevet handlet til kurs 7,80 kr, der er det som en Danske Bank, der har ligget på sælgersiden. Vælger vi at gå en tur ned i maskinrummet, så kan vi se her, der eksisterer 36.874.082 styks aktier i Exikon, hentet inden fra deres hjemmeside. Danske Bank Mailer har jo skilt sig lidt ud, det kan vi se her inden for de seneste 14 dage, 3 ugers tid. Fra en kurs omkring de 8,50 kr, jamen der er der blevet solgt pænt ud. År til dato er der igennem Danske Bank blevet solgt netto 413.798, og siden jeg startede med at samle data på dette instrument, 631.855 styks. Det kan vi jo så vælge at kaste ind i en graf, således at vi kan følge lidt med i, hvordan bevægelserne har været i de forskellige mailerhuse. Danske Bank skiller sig gevaldigt ud. Et netto salg siden den 17. i 1. 2013 på mere end 600.000 styks. Nordea Bank på købersiden skiller sig også ud, i og med at man har akkumuleret en små 500.000 styks. Men husk, Nordea Bank er market maker for Exikon.